pitbiking. Jeg dyrker en meget speciel sport. Der er ikke så mange, der dyrker den. Den er også meget farlig. Det jeg gør, det er, at jeg springer på ramper. Store ramper. Altså, dem vi har over i USA, det er jo sådan nogle begynderramper for mig. Og så kører jeg bare på min pitbike op over de ramper. Og så lander jeg på sådan nogle kasser, som er, altså måske lande på en meget bestemt måde, ellers så går det galt. Jamen, jeg tror ikke, jeg nogensinde kunne finde på at dyrke en anden sport end den her. Jeg kender sådan set ikke til andet. Det er det her, jeg lever for. Jeg har gjort det, siden jeg var helt lille. Faktisk lige siden af jeg var 5 uger. Der fik jeg min første trehjulet cykel og min første rampe og min første kasse. Og mit mål med den her sport, det er at komme til at springe over Grand Canyon på min pitbike og så bare lande på en kasse. Som I kan se, så er vi ved at være meget tæt på mit mål.